Tretrinsreglen er en metode, man kan bruge til at bevise sætninger, der handler om differentierede funktioner. Og vi gættede jo i en tidligere video, at funktionen f af x er lige med x i anden, har den differentierede funktion f mærke x lige med 2x. Men teknisk set så tog vi bare at gætte det for nogle enkelte x-værdier, og vi fik ikke engang bevist, at det galt for de to x-værdier. Det må vi bevise, at det gælder for alle x-værdier ved at bruge tretrinsreglen. Og det første trin, det er, at vi opstiller udtrykket f af x plus delta x minus f af x divideret med delta x. Og der kan vi se her. Her har vi tegnet grafen, en eller anden graf, og vi har to punkter. Vi har røringspunkt og et nabopunkt. Røringspunktet har en værdi på x, altså x-værdien hedder x, og y-værdien hedder f af x. Så har vi så nabopunktet her. X-værdien er x plus delta x, og y-værdien er f af x plus delta x. Så kan man se, at det der står her i tælleren, der står de to y-værdier trukket fra hinanden. Det er delta y. Og delta x, det er jo så afstanden her. Så når man dividerer de her to tal med hinanden, så får man hældningen af sekanten udtrykt ved afstanden mellem de to punkter på x-aksen. Det andet trin, efter vi opstiller det udtryk, det er at reducere udtrykket så meget som muligt. Her vil menes at hæve parenteser, forkorte brøker osv. Det tredje trin, det er så, at vi undersøger, hvad sker der med det her udtryk, sekanthældning, når delta x er meget, meget lille, det vil sige går mod 0. Hvorfor? Fordi sekanthældningen ligger tættest på tangenthældningen, når de to punkter ligger tæt på hinanden. Og det sker, når delta x er meget, meget lille, det kan vi se her. Så for at opsummere. 1. Skriv sekanthældningen op, udtryk ved delta x. 2. Reducere udtrykket. Og 3. Undersøg, hvad der sker med hældningen, når delta x går mod 0. Og vi beviser nu, at x i anden har den differentierede funktion, f mærke x lige med 2x. Og det første trin i tretrinsreglen er, at vi opstiller udtrykket f af x plus delta x minus f af x minus divideret med delta x. Og der kan vi se, x-værdien hedder, nu siger vi x0, for at sige, at det er en fastholdt x-værdi, x0 og x0 plus delta x. De to y-værdier bliver altså x0 bliver til x0 i anden. Og x0 plus delta x bliver x0 plus delta x i anden. Fordi funktionen her tager x-værdier og sætter dem i anden. Så sekanthældningen bliver altså så x0 plus delta x i anden minus x0 i anden. Divideret med x0 plus delta x minus x0. Altså delta x. Så her har vi første trin. Så reducerer vi så, og vi gør det, at vi bruger en kvadratsætning op i tælleren. Men man siger, a plus b i anden er kvadratet på den ene plus kvadratet på den anden plus det dobbelte produkt. Så vi har det her igen, og så bruger vi så kvadratsætningen på det her led her. Det vil sige, x i anden plus delta x i anden plus 2 gange x gange delta x. Det der står her, det er altså parentesen er blevet hævet, og så står der stadigvæk minus x i anden bagefter. Så x i anden og minus x i anden, de går ud med hinanden. Så står der det her tilbage. Og så kan vi forkorte yderligere ved at sige, der er to led i tælleren, og så delta x kan vi dividere op i begge led. Så her står delta x gange delta x, som så bliver divideret med delta x, så forsvinder det ene delta x, og her står der 2 gange x gange delta x, så forsvinder det delta x, der står her. Sådan der. Så det, der står tilbage, det er delta x plus 2 gange x. Det er altså så stejlheden af sekanten. Vi har en x0-værdi her, og så kan vi se, at hældningen af den her sekanten, her der er vi gået en hen. Så det vi har her, det er hældningen af sekanten, fordi hældningen er en ret linje jo altid. Det vi går op på y-aksen, når vi går en hen på x-aksen. Sådan der. Så vi kan se her, at hvis vi går en hen, så går vi altså 2 gange x0 plus delta x op her. Hvis vi nu tager og siger, at vi deler de her to led op, 2 gange x0 og delta x op her, og vi laver en lille grøn prik her, hvor skillelinjen er, så vi har 2x og delta x, det er jo så sådan samme som den her afstand her, så kan vi jo se, at når delta x går mod 0, så vil det her forsvinde, så vil den her sekant komme tættere og tættere på den her, som bliver tangenten. Og dens hældning, det er helt klart 2x0.
Det vil sige, at når delta x forsvinder, så er der 2x0 tilbage. Det vil sige, at delta y over delta x, sekanthældningen, går mod 2x0, da delta x går mod 0. Og da dette gælder for alle x0-værdier, så har vi bevist, at f mærke x er lige med 2x. Hvilket var det, der skulle bevises.